Lige kort præsentere os, fordi vi er en græsrodsbevægelse, som er startet den 12. januar her i 2012 på baggrund af, at Vejdirektoratet trak sig fra de regionale trafiksikkerhedsarbejde med kampagner og information. Den del af den forebyggende indsats, som har med adfærdsændrende påvirkning af trafikanterne at gøre. Det gav anledning til, at vi startede en græsrodsbevægelse, fordi at i og med, at Vejdirektoratet ikke længere ønskede at tage del i den indsats, så blev de regionale færdselssikkerhedsudvalg hjemløse. De er ikke nedlagt, men de er blevet hjemløse, og det vil sige, at arbejdet er sat på standby. Vi skal have sat det arbejde i gang igen. Det er vores dybeste ønske og vores intention, at vi vil påvirke så meget, som vi overhovedet kan, for at få den proces sat i gang. Vi er gået i gang med det, og vi er mange forskellige mennesker, der er involveret i det her. Det er faktisk et resultat af den reform, der blev gennemført i 2007, 1. januar. Der er sikkert nogle af jer, der kan huske, at der blev gennemført en kommunalreform. Ved den anledning, der blev amterne nedlagt, og revl og krat blev fordelt til de myndigheder, der var tilbage. Og vores trafiksikkerhedsindsats blev så fordelt over til Vejdirektoratet. Og da det skete, så fik vi en mere mangfoldig sammensætning, og det har været en meget positiv udvikling, der er sket i de år. Det, som der er interessant, er faktisk, da de regionale færdselssikkerhedsudvalg de skulle etableres, så oplevede vi en kanon stor interesse fra organisationer, store og små. Det er 3F, Dansk Transport og Logistik, Falk var meget fremme, FDM og en lang række andre organisationer, som gerne ville med i det her arbejde. Og det var faktisk første gang, der blev åbnet mulighed for, at der kunne komme til at blive lavet et stykke frivilligt arbejde. Og det har været en fantastisk succes, og det er egentlig årsagen til, at vi begræder det tab, det ser ud til at kunne blive, hvis de regionale færdselssikkerhedsudvalg de forsvinder. Vi vil gerne se fremad, fordi vi tror selvfølgelig på, at de regionale færdselssikkerhedsudvalg de får et nyt hjem. Vi har lavet forslag, det har vi været over og overrækket til ministeren, og vi har også overrækket til justitsministeren og rets- og transportudvalg. Vi vil gerne se fremad og sige, jamen når vi nu skal starte på en ny, så skal vi gøre endnu en landvinding, ligesom vi gjorde, da vi kom ind i Vejdirektoratet, hvor vi fik en meget bredere repræsentation og fik mangfoldigheden til at blomstre. Nu skal vi have et større datagrundlag. Harry var inde på det lige indledningsvis med problemerne omkring politiregistrering. Så når vi igen får et nyt hjem til de regionale færdselssikkerhedsudvalg, så skal vi have skadestudataene med. Vi har systemet, det fungerer upåklageligt på Aarhus Sygehus, landets største skadestue. Det kan gå i gang i hele Region Midtjylland i morgen. Vi skal bare have et go. Jeg har oplevet rigtig mange mennesker, som har haft trafiksikkerhed sådan inde på livet i deres daglige trafik, men stort set aldrig arbejdet positivt for det. Gå hen og blive fortalere for kampagner, for aktiviteter i lokale og regionale områder. Jeg har set i vores egen organisation hos vognmændene, hvordan lokalforeningsformænd har brugt masser af tid og ressourcer på at få egne medlemsvirksomheder til at være aktive for en bedre trafiksikkerhed. Og vi har masser af behov for at fastholde det her regionale arbejde. Vi har også behov for, at vi for en forholdsvis billig pris faktisk er i stand til at drive nogle kampagneaktiviteter, som er lidt anderledes end de landsdækkende kampagner. Der er mulighed for at lave nogle forsøg, lave nogle meget lokalt tilpassede, og med et fornuftigt lokalt datagrundlag eller regionalt datagrundlag, er der også mulighed for at sætte ind netop der, hvor der kan hentes de store gevinster. Og det er virkelig lavthængende frugter. Når vi ser på den samlede økonomi, der er i det, så er det virkelig småpenge i forhold til, hvad de landsdækkende kampagner de koster, der har været anvendt på det her. Det, der er det vigtigste her, det er faktisk, at vi får gjort noget meget hurtigt, fordi det er i de regionale færdselssikkerhedsudvalg, som i rigtig mange andre organisationer, mellem ørerne på medarbejderne, den store viden, den sidder. Og de netværk, der er opbygget, de er stille og roligt i gang med at smuldre væk.
den erosion, der sker, den er måske hurtigere, end vi aner. Så derfor så er det egentlig vigtigt, at vi meget hurtigt får lavet et nyt hjem til de her regionale færdselssikkerhedsudvalg. Vores forslag er... Ja, vi foreslår, at vi får et nyt hjem, en ny adresse hos politikredsene. Vi har en lang og rig tradition for i vejsektoren at samarbejde med politiet. Politiet har lokalrådene, og derfor synes vi, at det ville være en rigtig god idé, at vi fik samlet de forebyggende indsatser, som der i dag ligger i lokalrådene under politikredsene, og også som lokalrådene også medtager trafiksikkerheden. På den baggrund, så har vi selvfølgelig, vi har som Jytte tidligere sagde, besøgt både transport- og retsudvalget, der er blevet meget positivt modtaget. Vi har lavet en Facebook-hjemmeside, hvor vi har skaffet os en masse synes om, og det er vi rigtig glade for selvfølgelig. Men det, der har været mest interessant, er faktisk, at vi har fået rigtig mange positive tilkendegivelser fra små foreninger, store organisationer, og i jeres materiale, der ligger faktisk nogle af de tilkendegivelser, som vi har fået, og som vi er rigtig glade for. Men vi har behov for at stille nogle spørgsmål. Ja, vi spørger simpelthen, hvad nu? Vi vil gerne have sat gang i det her. Vi mangler ligesom en katalysator, der kan sætte processen i gang. Vi ved alle sammen, hvor meget et færdselsdrab koster. Det tror jeg ikke, der er nogen herinde i forsamlingen, der er i tvivl om, at menneskeliv gør sig op i penge, og at det er en meget kostbar at lade den her gren af trafiksikkerhedsarbejdet smuldre væk. Udover at der selvfølgelig også ligger det rent etiske i aspektet, kan vi tillade os bare at sige, at vi er ligeglade med det, og så lad stå til. Så derfor stiller vi spørgsmålet her, og som sagt, vi er med på Facebook. Der kan I gå ind og læse en hel masse mere detaljeret omkring vores arbejde for at få genplaceret det her, finde de nye hjem. Ja, tak. Tak for det fremragende spørgsmål. Spørgsmål, indlæg, kommentar fra salen. Niels Erik, prøv lige at starte med at fortælle os en gang, hvad er grunden til at tro, at der er god økonomi i det her? Altså er der et argument, hvor I kan overbevise os om, overbevise politikerne om at sige, der er bedre økonomi i at lade det her være lokalt forankret, end snarere at sige, vi skal samle det på national plan? Økonomien kan jo tælles i færdselsdrab, og om nu et færdselsdrab eller en tilskadekommen skyldes en regional indsats, et sparet, det er jo altid rigtig, rigtig vanskeligt at opgøre. Men vi kan jo se på udviklingen siden etableringen i amterne i begyndelsen af 90'erne, der er udviklingen i trafikdrab og tilskadekommende jo heldigvis gået rigtig meget den positive retning. Og på den baggrund, så har vi ikke grund til at tro, at en lokal særlig indsats overfor et særligt lokalt problem, andet end at det vil selvfølgelig spare nogle tilskadekommende eller nogle liv. Den vil jeg gerne, Lars Poulet fra Aarhus Universitet. Hvor har vi dig siden? Du sidder der. Hvis vi sender det samme spørgsmål... Jeg skal vel sige, at jeg hedder Lars Bolet, og jeg kommer fra Aalborg Universitet. Ja. Men det, I spørger om, det er, hvad venter vi på? Det tror jeg sådan set er et meget enkelt svar på. I venter på, at der bliver en afklaring af finansieringen af det, der skal til for at drive det her sekretariat. Og det er egentlig forunderligt, og jeg kan undre mig sammen med mange andre over, at man valgte at fjerne den her opgave fra Vejdirektoratet stort set overnight, fordi det er jo sådan set en opgave, man har besluttet sig for at løse, og man har også sat penge af til det. Pengene kom ganske rigtigt fra boet fra amterne, og da Transport- og Energiudvalget, var det vel dengang, afgav betænkning i 2005, 2. juni, i forbindelse med de lovændringer, der skulle til for at realisere strukturreformen inden for vejområdet, der behandlede man også de midler, der er her, og den daværende transport- og energiminister Flemming Hansen tilkendegav i den forbindelse, at de midler, som amterne særskilt har anvendt til kampagner, information og koordination af færdselssikkerhedsområdet, også fremover vil blive øremærket til de formål. Man har også gjort op, det var cirka 30 millioner kroner, og man havde efterfølgende en diskussion i staten mellem navnlig Transportministeriet og Justitsministeriet om, hvorvidt opgaven på det tidspunkt skulle placeres i Trafikministeriet, det vil sige Vejdirektoratet, eller i politiet. Og Lars, hvad er din vurdering? Hvor ville man, altså en ting er historikken omkring noget andet, hvor ville man placere den her opgave mest ideelt? Hvor vigtig er den lokale forankring?
Efter min mening lå opgaven faktisk fornuftigt i Vejdirektoratet. Men når Vejdirektoratet ikke ønsker at løse den, så må man jo så finde et andet sted at placere den. Og Rigspolitiet kunne være et fornuftigt sted i samarbejde med de politikredse, vi har nu. Det, jeg synes, man kan spørge om, og det synes jeg, man skal spørge nær til, det er, hvor blev pengene af? De har sådan set også været på finansloven i år, men er de konverteret til anden aktivitet i Transportministeriet, eller er de glædet over til et andet ministerium? Det tror jeg ikke er et svar, vi får nu, men det jeg skal sende videre ned til Jytte og Niels Erik her, det er, når du siger, i virkeligheden, objektivt set, hvor du sidder, der siger du, der ville opgaven være bedst placeret i Vejdirektoratet. Hvorfor? Fordi Vejdirektoratet trods alt fik overført de medarbejdere, der havde beskæftiget sig med opgaven tidligere, og dermed havde ekspertisen. De medarbejdere er nu afskediget. Og Jytte, så lad os høre en gang her. Er det ikke sådan, at man kan sige, at det her det kræver viden, det kræver også viden om oplysningsvirksomhed. Måske kan man spare nogle penge og lave en mere professionel indsats ved at samle det på national plan, og måske er det en løsning, der er bedre fremadrettet, også hvis man alligevel skal opfinde det fra bunden, fordi det altså ligesom er blevet så stedmoderligt behandlet, som det har været tilfældet her. Det er overhovedet ikke nogen god idé at lave en central organisation på det her område. Det her det handler om, at vi skal ud og lave adfærdsændrende kommunikation med hver enkelt trafikant. Og det kan du altså ikke gøre fra en adresse over i det centrale København. Uanset hvor digitale vi er blevet, så handler det her om direkte kommunikation. Og når det var en succes i Vejdirektoratet, så var det fordi, at de regionale færdselssikkerhedsudvalg, de blev bundet op også yderligere på den decentralisering, som der fandt sted i Vejdirektoratet med oprettelsen af de 6 decentrale selvstændige vejcentre. Og det er værd at bemærke sig, at der blev lagt meget vægt på den del, fordi da kommunalreformen den blev gennemført, så skete der jo en reduktion i rigtig mange ting. Antallet af kommunalvalg og så videre, det skrumpede jo betydeligt, og man får ligesom et demokratisk underskud, og så lavede man den lille manøvre med at lave de der 6 decentrale selvstændige vejcentre. De blev så godt nok nedlagt allerede i 2009, men vi fik dog lov til at fortsætte på Vejdirektoratets tjenestesteder under samme navn. Niels Erik, sidste spørgsmål til dig. Du sagde før, det der er afgørende her, det der er afgørende vigtigt, at den ressource, man har rundt omkring, det er den viden, der er i hovederne på folk. Og i det øjeblik, den er væk, eller den er forvitret, eller man mister den, så har man mistet noget, man får svært ved at rekonstruere i virkeligheden. Sæt 2 ord mere på det. Hvad er det, man har kunnet i den lokale indsats, som I frygter går tabt nu? Jamen, det er den brugerdrevne innovation. Det er de frie rammer til at lave nogle begrænsede kampagneforsøg, kan man kalde det, hvor de sætter nogle kampagner i søen, som ikke nødvendigvis er traditionelle, og som ikke nødvendigvis er kampagner, som vil være set som et meget positivt og godt indslag centralt fra. Men hvor de har været ude og måle situationen og temperaturen ude i lokalområdet eller regionalområdet, og har været i stand til at konstruere et forløb, der har fået fokus til hos regionalbefolkningen til at ændre adfærd. Så betyder det, at hvis der kommer en national kampagne, så risikerer den at drukne i strømmen af alle mulige andre ting, som kommer gennem mediestrømmen, hvis det er lokalt? Det er ikke en kamp imod nationale kampagner. Tag ikke fejl af det, fordi nationale kampagner er fuldstændig uundværlige. Det andet her er et supplement, hvor man faktisk får suppleret det nationale på en helt unik måde. Sidste. Ja, jeg vil i samme boldgade bare nævne vores indsats med spritkampagner, hvor der slet ikke er nogen tvivl om, at den indsats, vi har gjort på regionalt plan, den vil ikke kunne gennemføres på national plan, og der tænker jeg specielt på, når vi har rejst rundt til festivaler med vores blowjobs og har tilbudt festivalgæsterne at få gennemføre den service, kan vi sige. Det er ikke en kampagneindsats, som på nogen måde vil kunne laves på landsplan. Det er båret af regionale græsrødder, som er, og ildsjæle, som går ind i det arbejde. Ja, også den service kan vi udøve. Tak for det, Jytte og Niels Erik. Tak for det. Jeg ved ikke, om vi lige skulle sige, at det blowjob, det handlede altså egentlig mest om... Ja, jeg tror, vi har sagt ja tak. Jeg tror ikke, vi behøver yderligere uddybning. Jeg er sikker på, at vi har. Tak for det.